Nej, nej nu. Okay. Nå. Hvad? Har vi det sjovt? Hvad? Skal vi op og stå? Nej. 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 Ui. Der tabte du spænderne. Hvad? Se. Du gemme den i lommen. Hvad? Ej, den kunne jeg lige sove da. Nej, vi skal ikke sove dernede. Han er kommet godt til at sove. Hvad? Kan man ikke godt sove herude i solen? Hvad? Ja, det kan man da godt. Hej. Hej. Du er vild. Du er vild. Nej. Hvad siger du? Op og stå. Op og stå. Vi prøver igen. Nej. Jeg kan ikke komme op. Jeg kan ikke komme op. Nej. Op og hop. Op og hop. Nej, nu er det nok, at... Nu er det... Hvad?